Er du klar? Ja. Venstre ned. Ja. Venstre igen. Kejlen på din side. Ud og til venstre mod B. Valgfri. Op til krydset og til venstre mod C. Den er snæver. Skide godt, mand. Ja, det er så fint, det er så fint. Ned i bund og til venstre. Ja, tak. Så kører du rundt om huset. Venstre. Ja. D. Af for helvede. E. Ja, rundt om huset igen. Og en gang til. Ja, venstre. Ja. Og så en halv omgang mere, ikke? Venstre. Og venstre igen, du skal op i F. Den er valgfri. Ja. Og tilbage hertil. Sådan. Op til vejkrydset og til højre. Så skal du rundt om huset igen. Ja, højre mellem kejlerne her. Og en gang mere rundt om huset her. Ja. Højre. Og højre mellem kejlerne igen. Ja. Det skal hårdt koste, du. Ja. Sådan, så skal du højre igen. Højre igen og helt i bund. Højre her. Og så helt ned til C. Pas på. Fjerde. Tredje. Godt, far. Sådan, mand. Yes, yes. Op til krydset og til højre i B. Ja, min side. Ja. Lige ud til en valgfri vending og ned i A bagefter. Ja. Sådan, ned mellem kejlerne. Ja, det er fint. Ned mellem kejlerne her, højre. Og den er på din. Kom så. Og vi kører mod mål. Kom så. Yes. Skide godt. Højre og mål i højre. Super. 3.11. 11? Ja. Der var lidt hurtigere end før. Ja. Ja. Nå. Hvad siger du? Jeg siger 11. Jeg siger 11. Godt. Kan du så ikke sige 9? Der er ikke nogen andre, der har lavet køre 3.11, så indtil videre. Så er det jo meget godt. Jamen, den kommer der. Det gør ikke. Vi kan lige krydse på den dernede. Det var det måske. Undskyld. Du kan selv skrive 3.11. Det inviterer jeg bagefter. Nå. Så kan jeg godt låne det her ned og lave krydse. Sådan. Det kører frem. Thank you.